Den her øvelse giver som regel den bedste lindring af smerter fra en klemt ischias nerve i venstre ben. Læg dig et behageligt sted, eventuelt på et tæppe eller på din seng. Brug en hovedpude. Læg på din venstre side og bøj dine hofter sammen ca. 90 grader. Træk så dit højre ben en lille smule længere op og lad låret falde ned mod gulvet, mens du drejer overkroppen bagover. Lad din højre hånd hvile på brystet. Nu gælder det om at slappe mest muligt af og blive i den her position i 3-5 minutter. Din overkrop skal drejes så langt bagover som overhovedet muligt, og du kan få lidt mere drejning på ved at strække din højre arm ud og lægge den på gulvet bagved dig. Det er normalt, at den lindring, du får ved at lave den her øvelse, den er meget kortvarig de første gange, du laver øvelsen. Men inden for nogle timer eller en halv dags tid, så vil den smertelindrende effekt begynde at vare længere. Udfør øvelsen med nogle få timers interval, en 4-6 gange om dagen eller mere, hvis du har behov for det.